la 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 la. Oh my god, en husjebane. Det er længe siden, jeg sidst har været på sådan en, så det har jeg glædet mig til. Det er sjovt, det her. Der var nogen der. La la la. Så prøver jeg bare igen. Det gik. Jeg ved ikke, hvem det var, der lurede på mig dernede, men altså, det var lidt sindssygt. Ui. Nu er der ikke nogen. Glæder jeg mig til det her. Okay. Okay, sidste gang. I'm a little bit scared. Oh my god. Okay, det er som om der er nogen her, som jeg ikke rigtig på en måde ikke rigtig ved er her. Prøv bare igen. Ja, hej med dig. Hvad skete der lige? Der var nogen, der så det. Okay, nu tror jeg vist, det er på tide, jeg kommer hjem og det har været uhyggeligt. Oh my god. Han holder så meget øje med mig. Endelig, jeg kom hjem.